Jeg kan godt se smilene hos pigerne, når jeg fløjter. Det er længe siden, der er nogen, der har gjort det. Gribskovens hårkerne hedder den. Det er en titel, som de, der startede den, kom til at sige for sjov, og så er det bare blevet hængende som den titel. Men i hverdagen kalder vi os bare for kerner. Kernen og kerner. Sådan. Det giver jo både motionen og den sociale med alle de mennesker, jeg går sammen med. Og det er ganske dejligt. Det er rigtig, rigtig godt. Det kan du også se herude. Altså folk snakker og vedkommer hinanden. Er det ikke sådan, det hedder? Kommer hinanden ved. Vi har det rigtig hyggeligt. Og så samtidig med, så tager man ikke på, selvom man skærer lidt ud rent madmæssigt. Det er også godt. Der kommer jo folk fra mange områder. Helt fra Hundested, fra Herlev, fra Hørsholm, fra Helsinge, Hillerød. Ja, hele området er repræsenteret her. Hver tirsdag mødes op mod 160 glade entusiaster, når Gribskovens hårde kerne er samlet for at gå en tur i skoven. Jeg vil gerne have motionen, og jeg nyder at komme op i skoven. Gå her og følge skoven hele året. Og så har jeg den glæde at have et hold, jeg leder her op, så det er ganske dejligt. Jeg har det med, at jeg godt kan lide at vandre og cykle. Og så faldt jeg over den her gruppe her for små 10 år siden, og det er ligesom blevet afhængig af motion, men også socialt samvær. Begge dele. Når Ole, Margit og resten af kernerne mødes hver tirsdag, så står den på glade ansigter, højt humør, godt gedint fodtøj og masser af røverhistorier. Ja, så er der Henrik. Han er også derovre. Og Henrik går de her jo 5-6 kilometer i lidt mere af stadig tempo. I det helt rigtige tøj til årstiden bliver de mange fremmødte sendt afsted på hver deres rute af formand Jørgen Holst Hansen. At der kan møde 1.500 mennesker her hver tirsdag, og selvfølgelig lidt mindre om lørdagen, men den aktivitet, den glæde ved at komme her, det samvær vi har, det er det, der driver værket, simpelthen. Det var Jørgens kone, der i sin tid lukkede ham med på en gåtur i skoven, og da kernerne manglede en formand, sprang han til. Det er utroligt dejligt at have med så mange mennesker at gøre, og den respons, vi får tilbage på de aktiviteter, vi laver. Så det er faktisk en stor fornøjelse, selvom det er hårdt arbejde. 494 personer er i dag medlem af Gribskovens hårde kerne, der har en gennemsnitsalder på 68 år. Jeg tror, at mange af de her mennesker, de savner det sociale samvær, og så samtidig får de den motion, som er så vigtigt jo for at holde gang i hele kroppen. Gribskovens hårde kerne blev startet af skovløber Jørgen Pedersen tilbage i år 1973. Han startede det på grund af, at han blev syg, og så fik han fat i nogen af dem, der bor i Gadevang, til at komme og gå med, og de gik så 800 meter ned til Gribsø og tilbage igen, og så syntes de, de var nogle hårde kerner. Derfor blev det så Gribskovens hårde kerne. For 45 år siden startede de med at være 10 hårde kerner. Altså hele konceptet, det er jo, vi går i Gribskov. Okay? Og sådan er det. Henrik Pedersen har været med næsten fra begyndelsen. I 42 år har han været en del af Gribskovens hårde kerne. Hvorfor har du lyst til at bruge en masse tid på den her klub? Det har jeg, fordi jeg er svigersøn af skovløberen, der startede foreningen. Og så synes jeg, at det er synd, hvis den går i opløsning. Så derfor der holder vi ved, både min kone og mig. Jeg mødte hende heroppe for 41 år siden, 43 år siden. Så det er nok det, der holder det i gang, vil jeg tro. Og så er jeg kasserer i foreningen, ikke? Og det,
Jeg synes, det er hyggeligt med så mange mennesker der, sådan en tirsdag formiddag. For Henrik er kernerne lige med 42 års tro tjeneste til naturen, sammenholdet og det gode humør. Du får den oplevelse, at du ser skoven alle fire gange om året, hvordan den udvikler sig, og hvordan den bliver grøn, og den bliver brun, og nu skulle der have ligget noget sne, ikke? Men det må vente. Men altså, alle fire årstider ser du, hvordan skoven den udvikler sig, og så har vi jo også, ikke så langt herfra, har vi et ørnepar, der lægger æg og ruger ud hver år. Så det følger vi også lidt, selvfølgelig på afstand, som vi skal. Og, men ellers så er det årstiderne, skiftende årstid hele tiden. Nu er det jo dejligt hver dag. Ja. Lidt køligt måske, men sådan er det. Det er ikke kun de samme traditionelle gåture i Gribskov, som foreningen tilbyder. Kernerne går blandt andet også ture på Amager til Lady Walk samt Havfru March ved Lange Linje. Ligesom de også tager på en årlig 4-dages bustur til Nordjylland. Jamen lysten, den kommer jo bare, man kigger på de mennesker, man omgiver sig. Og det gælder de daglige ture i skoven, det gælder også rejser jo og arrangementer. Simpelthen at være sammen med de mennesker, det er der rigtig meget ved at lave. Det er sjovt. I 45 år har kernerne travet i Gribskov, og de er klar til at tilbagelægge endnu flere skridt og kilometer i den smukke skov. Hvor længe vil du være en del af Gribskovens hårde kerne? Så længe jeg overhovedet kan, indtil eventuelt man ikke kan af hensyn til ens bentøj eller hvad det nu er. Jeg har kun lyst til at fortsætte. Det er dejligt at få motion, og vi skal jo holde os i gang alle sammen. Hvor længe vil du være en del af Gribskovens hårde kerne? Så længe jeg kan blive ved. Så enkelt er det. Der er noget, der hedder naturlig afgang. Det starter faktisk i min alder. Det er lidt sørgeligt, men det er en anden side af sagen. Så god tur til jer også.